Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Mit navn er Lea, spiller Call of Duty Black Ops 3. Og vi kan faktisk bare begynde lige nu, ikke? Ja, vi gør faktisk. Ja, vi begynder. Og vi skal spille det på en PlayStation 3. Bare sikkert, at vi skal spille 2,5 minutter for... det er sådan det bedste. Det er sådan... Det er sådan der... Lige kan finde mig. Jeg håber, I kan se godt. Ja, I må virkelig meget udskille, at I kan filme på skærm. Og det kan jeg altså virkelig ikke finde ud af på PlayStation. Hvis der er nogen, jeg ved, om man kan downloade den app på PlayStation 3, om man kan følge på, så vil jeg vildt godt have det. Det ved jeg sikkert, det kan man ikke. Jeg kan godt finde ud af det med computeren, men bare ikke PlayStation. Han kun er Xbox. Fordi han min fætter lærte mig. Ja, han har sagt det, han kan ikke lærte mig det. Han har sagt det. Det ved jeg selv. Nå, så går vi simpelthen her, ikke? Fuck, der er mange. For der er mange. Headshot. Ej. Skal vi prøve lige, man snakker? Okay, snakker her, og det er så fandme dårligt, ikke? Undskyld, man. Hvad har du gang i? Nu skal jeg nakke jer. Ja, vi nakker dem totalt lidt, hvad vi gør. For jeg hader det her. Jeg skal bare vide, jeg hader det her. Wow! Holy moly. Headshot. For jeg er dog sådan dårlig til det her. Okay, jeg forløber, at vi henter nogle af dem her. Ej, det er løgn. For. Så vi ser mig løbe på vægen. Jeg er mega god til at løbe på vægen. Og jeg købte det her i går, bare så jeg ved det. Headshot. Okay, one shot. Okay. Så prøver vi lige at skyde ind på den pistol. Vi skal komme til point, så skal vi lave det der sneak, right? Headshot. Og jeg kan se en tårer. Jeg tror faktisk mega højt. Jeg ved godt, at jeg spiller på PlayStation 3. Men det har jeg faktisk sagt. Nå. Men tusind tak, fordi I gad at se med på den her video på min kanal. Nå. Det var spændende. Det var bare, fordi jeg er mega glad for, at jeg har fået 10 abonnenter. Og bare tusind tak til abonnenter og alle de, jeg har fået. Og hun er med. Jeg er mega glad. Det skal jeg. Okay. Men du kan vi godt se med. Hvis I godt vil se noget mere af Call of Duty Black Ops 3, så og længere, jeg skal nok filme længere tid næste gang. Men det var bare lige sådan hurtigt, men jeg vil lige vil lave nu. Og jeg skal nok filme et andet sted. Det her er hjemme hos nogle andre. Hej. I skal huske at like, skrive kommentaren og abonnere. Vi ses.